I opgave 3, der får vi oplyst, at længden af dagen i Anchorage, Alaska, kan forklares ved hjælp af en funktion, der hedder f af t. Vi har defineret f af t, hvor vi også lige skal være opmærksom på, at t enten er lige eller over 0, eller lige eller mindre end 365. Det vil sige, altså t fortæller, hvor mange dage efter den 1. januar år 2011, der er gået, og da vi kun tager for et år, kan det ikke være mere end 365, hvor et f af t så fortæller, hvor mange lystimer der ligesom har været i det døgn, vi nu gerne vil vide for. I opgave A, der skal vi bestemme dagslængden efter 100 døgn. Så vi indsætter f af 100 og beder Wordman udregne, hvor vi så får et resultat, der giver 12,24. Og det vil altså sige, at altså har dag 100 efter den 1. januar 2011 en dagslængde på 12,24 timer. I opgave B, der skal vi bestemme dagen, hvor længden af lystimer er længst. Så først så differentierer vi vores funktion f af t, og sætter f af t i 0, som vi har gjort her. Vi beder igen Wordman om at udregne for f af mærke t lige 0, hvor vi så får, at t er lige 172, hvilket så vil sige, at der er ekstremer med 172, og det vil også sige, at der skal gå 172 dage efter den 1. januar 2011, før at den dag med flest lystimer finder sted. I opgave C, der skal vi bestemme, når f af mærke er 100, og ligesom beskrive, hvad dette tal fortæller. Vi starter altså med at sætte f af mærke til 100, og beder Wordman om at udregne. Vi får et resultat, der giver 0,10, og det vil altså sige, at det her tal fortæller, at antallet af lystimer er voksende med en hastighed på 0,10 præcis dag 100.